Vi har lidt konkurrencer, og vi har lidt stand-up. Vi har et par djævlepiger, Wu-djævle, vi har Katja, og vi har Maria. Ja, klap bare til. Alle sammen, klap. Hey! Jeg var på arbejde om lørdagen. Kører igennem Aalborg, så laver man den der. Hov. Det var sgu da en smølf. Det må være lidt sådan, det er at være en lille smule mentalt syg. Man ser bare de her ting over det hele, ikke? Nå, hej. Og der er jeg sgu lidt skuffet. Man holder jo det her karneval midt inde i Aalborg, inde i Kildeparken. Der er en anden park, der ligger oppe bag sygehuset. Mølleparken hedder den. Det er sådan set lige meget, hvad den hedder. Det sjove er, at vejen derop går forbi psykiatrisk sygehus. Der kunne jeg godt tænke mig, at man lige var lidt mere skarp, når man arrangerede det her. Og så havde hele optoget, hele vejen op forbi psyk. Prøv lige at forestille jer dem, der er kommet ind, altså dem, der er for kreative til at blive klædt ud, ikke? De vil bare stå derinde. Hvad sagde jeg? Hvad sagde jeg? Der findes vatpinde, der er lige så store som mennesker. Hvad sagde jeg? Spørgsmål nummer 3. Hvad hedder Wu-universets egen radiostation? Så må du gerne gætte. A, B eller C. Wu FM, Wu 914 eller Wu Radio? Hvad? Ærgerligt. Jamen, hvem har vundet flest konkurrencer på Wu? Den er lidt svært. Er det Renko, Inside Out eller Sarah Greis? Du må godt sige A, B eller C. B. Det er rigtigt. Det er godt gået. Tillykke. Danske Bank har lavet en reklame, hvor der står en nære og beatboxer, kan I huske det? Og der sidder en og spiller harpe på sådan en ting, kan I huske det? Sådan der. Harpe. Hvem fanden er målgruppen?